Opgave 1, som vi skal løse, det er at løse en andengradsligning, og andengradsligningen den hedder minus 2x i anden, minus 12x plus 14 er lige med 0. Så det starter vi med at skrive op. Minus 2x i anden, minus 12x plus 14 er lige med 0. Det første vi skal gøre, det er at finde d, altså diskriminanten. Og for at vi er sikre på, at vi har de rigtige tal, så skriver vi lige værdierne for a, b og c op. Så a er lige med minus 2, b er lige med minus 12, og c er lige med 14. Derfor skal vi finde diskriminanten, og dertil der bruger vi diskriminantformen, som lyder d er lige med b i anden, minus 4 a, c. Og så sætter vi vores talværdier ind for b, a og c, og det bliver så, at d er lige med parentes minus 12 i anden, minus 4 gange minus 2 gange 14. Og hvis vi får parentes rundt om minus 12, så er det fordi, at ellers så kan lommeregnerne ikke gøre det rigtigt, så det skal blive et positivt tal, fordi kvadratroden af minus er altid positivt. Så kvadratroden af minus 12 i anden, det er d er lige med 144 minus, og så 4 gange minus 2 gange 14, det giver så minus 112. Og her så er det så minus minus, og derfor så får vi plus, så derfor får vi d er lige med 144 plus 112, som så giver 256. Så har vi fundet diskriminanten, og den skriver vi lige op herover, sådan at vi glemmer det. Så d er lige med 256. Det skal lige komme mere plads. Når vi har fundet d, så skal vi finde resultatet, altså om vi har et resultat, ingen resultater eller 2 resultater. Og siden d det er over 0, så har vi 2 resultater. Derfor så skal vi bruge ligningen x er lige med minus b plus minus kvadratroden af d over 2 gange a. Der sætter vi så igen vores talværdier ind for a, d, eller b, d og a, så det bliver til x er lige med minus 12 plus minus kvadratroden af 256 alt over 2 gange minus 2. Så kan vi så for eksempel, vi kan lave den om, når der står minus og minus, så bliver det lige med bare 12 plus minus kvadratroden af 256, som er 16. Alt over 2 gange minus 2, altså minus 4. Så for at finde det første x, der siger vi 12 plus 16, det giver 28, divideret med minus 4. 28 divideret med minus 4, det giver minus 7. Og for den anden, der siger vi 12 minus 16, altså minus 4, divideret med minus 4, minus og minus, det giver plus, så det andet x er lige med 1. Ja, lige før da jeg lavede regnestykket, så kom jeg til at tage kvadratroden af det her 16, og så også sætte kvadratroden ind her. Men det her kvadratrodstegn, det skulle selvfølgelig slet ikke have været der. Så det skulle bare have set sådan ud. I opgave 2 skal vi løse andengradsligningen. Minus 3x i anden, minus 12x, plus 12x, minus 12 er lige med 0. Det første vi skal gøre, det er at finde diskriminanten, så derfor skriver vi lige værdierne af a, b og c op. Og a, det er lige med minus 3, b er lige med 12, og c er lige med minus 12. Så bruger vi diskriminantformlen til at finde diskriminanten, som hedder d er lige med b i anden, minus 4 gange a gange c. Og så indsætter vi så vores a, b og c, så vi siger d er lige med
parentes minus 3, nej undskyld, 12 i anden, minus 4 gange minus 3 gange med 12. Minus 12. Derfor er vores del er lige med 144 minus 4 gange, nej 4 gange minus 3 gange 12, minus 12, det er altså også 114. Så derfor får vi diskriminanten til at være 0. Og diskriminanten af 0 betyder det, at der kun er én løsning, og vi skal derfor bruge formlen, der hedder x er lige med minus b over 2a. Og så indsætter vi så vores tal igen, så vi har x er lige med minus 12 over 2 gange minus 3, så altså x er lige med minus 12 over minus 6. Derfor er vores x er lige med 2. Beviset for andengradsligningen, og den ligning, vi skal bevise, det er ax i anden plus bx plus c er lige med 0. Og det første, vi gør, det er, at vi ganger med 4a på begge sider. Så vi får 4a ganget med ax i anden plus bx plus c, plus c er lige med 4a gange 0. Efter vi har gjort det, så får vi så ligningen til at være 4a i anden, x i anden, plus 4a bx plus 4a c er lige med 0, fordi at noget gange 0, det giver altid 0. Efter at vi har gjort det her, så skal vi lægge b i anden plus minus 4ac til på begge sider. Så vi får igen 4a i anden, x i anden, plus 4a bx plus 4a c plus b i anden minus 4a c er lige med b i anden plus 4ac. Minus 4ac. Og det her, det er det, vi kender som diskriminantformlen. Og siden vi har defineret den som del, så kan vi godt i stedet for at skrive det her lange, bare kalde det del i stedet for. Men siden vi heroppe har b i anden minus 4ac, og vi her har plus 4ac, så er de her 4ac og de her 4ac ud med hinanden. Så i stedet for at skrive det her lange, så kan vi skrive 4a i anden, x i anden, plus 4a bx plus bare b i anden er lige med d. Så det er ligesom den, vi tager udgangspunkt i. Hvis jeg lige skal skrive det igen, så vi har den, så er det 4a i anden, x i anden, plus 4a bx plus b i anden er lige med d. Og det her 4a i anden, x i anden og 4a bx plus b i anden, det minder om, eller det er ligesom første kvadratsætning, som lyder x plus y i anden, som giver produktet x i anden plus y i anden er lige med 2xy, eller plus 2xy. Og da det er ligesom den her, det er det første led i anden, det er det andet led i anden, og det her er det sidste led i anden, så kan vi skrive det her ind i en parentes, ligesom første kvadratsætning.
Og der kan vi så skrive parentes 2ax plus b i anden er lig med d. Jeg så på baggrund af det, Nina lige har bevist, at d er lig med 2ax plus b i anden, gør rede for, når d er mindre end 0, når d er lig med 0, og når d er større end 0. Jeg vil starte med, når d er mindre end 0. Vi skriver det lige her. D er mindre end 0. Sådan her. Det så skriver vi lige op. Så parentes 2ax plus b anden er mindre end 0. Det her, det vil ikke kunne være sandt, fordi dermed så vil vi ikke have noget svar. Altså hvis x er mindre end 0, så kan, du kan ikke tage kvadratmål af noget, der er mindre end 0, eller undskyld, så et kvadratmål noget, der er mindre end 0, så derfor vil det være falsk, så derfor vil vi ikke få noget svar. Dermed så er det her falsk. Hvis vi derimod har en anden mulighed, hvor det er lig med 0, så kan vi så igen skrive den her. Så vi har 2ax plus b anden. Så kan vi så til, hvis vi tager kvadratmål med begge to, hvis man kvadratmål er 0, er stadig bare 0, så vi kan sige 2ax plus b 0. Og så kan vi så omskrive det her ved at minus b og dividere med 2a, så vi har x er lig med minus a over 2a, som så er den måde, man finder x på, når det er lig med 0. Så har vi så den sidste mulighed, som er mulighed nummer 3, hvor d er større end 0. Der tager vi så igen udgangspunkt i det, Nina har bevist, 2ax plus b anden d. Så gør vi så, for at få den her væk, så har vi 2ax plus b er lig med kvadratroden plus minus, er meget vigtigt at noget her, kvadratroden af d. Så vil vi så omskrive det igen som ligesom før, hvor vi så dividerer med 2ax og minus med b, så vi har minus b plus minus kvadratroden d, x lige nu, over 2a. Det er så den måde, man finder frem til to svar på, fordi vi både har plus og minus. Så dermed får man så to løsninger, hvis diskriminanten er større end 0.